op, fordi jeg er ikke så høj, så her kan I se mig. Men jeg vil lige fortælle om, hvordan aftenen vil foregå, og hvad der lige sker for tiden i Nova, og hvem vi er ambassadører med. Mit navn det er Simon Salling, for jer der ikke har mødt mig. Og hvorfor er du med i Nova? Det er jeg for at udvide mit netværk og møde en masse fede og ambitiøse mennesker, som jeg håber på, at vi kan lære noget af. Ja, og dit navn er Michael Ravn, og grunden til, at du er med i Nova? Jamen, første grund netværk, fordi det er sådan en alsidig gruppe, og jeg synes, det er en fed gruppe, der er både studerende, der er færdige med studerende, og man kan jo bare suge til sig, der er nogle kloge ude. Jeg synes, det er fedt. Super! Men det er jo en konkurrence, vi kan jo have en vinder. Der er en ren første med, så vi er nu til hvilken hold de var. Team 13 står der. Og ellers